Danske Spil er officiel spillepartner for AGF. Kasper, det ender med et snævert 0-1 nederlag her til Viborg. Hvordan så du den her kamp? Ja, det var, altså, jeg synes, vi er i god kontrol i meget af kampen. Jeg tror, vi har bolden mest, har de fleste chancer også, men det er jo målen, der tæller. Og dem, vi får ikke scoret på de store chancer, vi har. Og vi har da en del, synes jeg. Så scorer Viborg på noget af det, de er gode til, det vidste vi godt inden kampen. Men ja, ærgerligt. Men det er ligesom, da I kommer bagud 1-0, altså Viborg, de stiller sig jo langt tilbage på banen. Hvordan snakkede I om i pausen, at I skulle prøve at åbne det her Viborg-forsvar op? Altså, jeg synes, vi skulle bare fortsætte lidt af det, vi har gjort i første halvleg, fordi vi var jo kommet til nogle store chancer, og vi havde god kontrol på det. Og, altså, de får selvfølgelig nogle hjørne, nogle dumme hjørne. Vi giver nogle dumme hjørnespark og nogle dumme frispark væk, og det havde vi godt nok snakket om, vi ikke skulle, men altså, det sker selvfølgelig. Så egentlig, vi skulle bare få hovedet op igen, og så klæde på igen. Det synes jeg egentlig også, vi gør. Kommer godt ud til anden halvleg og har nogle store chancer. Så ja, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Men hvad synes du forskellen er for f.eks. sådan en kamp i dag, og så hvis vi tager sidste gang, I var i Odense? Hvor er det, at marginalerne ligesom tipper hen? Standet, der scorer vi på vores chancer. Der scorer vi på de fleste chancer. Ja, det gør vi ikke i dag. Altså, vi har måske ikke så mange chancer, som vi har dernede. Det ved jeg ikke. Men altså, kredit til Viborg også. De står flot. De forsvarer sig flot, og de er gode til det, de kan, det må man sige. Det er de rigtig gode til. Så kredit til dem også.